Velkommen til den her video. I dag sidder jeg med mit hold, og skal lave Try Not To Laugh. Og der er lige nogle piger her, som laver sådan lidt musical-y og sidder og leger med squishes og med telefoner, så det kan godt være, der kommer en lille lyd imellem, men ja. Håber ikke, det er forstyr på. Og i dag, der skal vi se på en video her. Ja. Og så tæller vi fx, hvis jeg nu griner 3 gange, så har hun 3 gange, men så har jeg 3 gange, men hun griner 10 gange, så har hun 10 point. Det er ligesom Try Not To Laugh, en gang, hvor vi ser en video, og så hvis man griner, får man 1 point. Ja, og bare lige så ikke blive forvirret. Det der, det er Sophie, der er det flower, og jeg hedder Matt. Okay. Okay. Lad os bare finde gang. Nej, nej! Er der lyd på? Nej, det er sjovt med lyd. Hvorfor er det altid med skate? Ja, der er et lille problem. Katrine kan ikke finde det. Lige der. Nu er vi i gang. Nå, men så. Der kommer en mega sjov til sidst. Det er et godt hold, det der flower. Okay, jeg har 1 point. Nej, du nåede ikke at grine helt. Åh. Det er mig, der er dommer. Ja, okay, nu har du et pring. Hvad sker der med det? Sofie, du har også et pring. Isa har 2 pring. Og Sofie 1. Isa har 3. Oha, det er for mange dig. Man må ikke kilde mig til det.